Hej, jeg synes mine videoer de starter så fucking underligt ud her for tiden. Velkommen til. Jeg tænkte det var længe siden at vi har lavet en Snapchat Q&A. Så jeg stillede jer en masse spørgsmål på Snapchat, sjovt nok. Og I har været flittige til at sende nogle videoer, kan jeg se på alle de meddelelser jeg har fået. Så det synes jeg. Jeg vil gå nogle igennem. Noget som er lidt anderledes i dag i forhold til de andre Snapchat Q&A's, så vil jeg prøve at lave en forskellig vinkel for hver spørgsmål. Så det vil sige, der kommer et spørgsmål lige om lidt, og efter det her spørgsmål, så kommer der en ny vinkel med et nyt spørgsmål. Men folkens, vi skal i gang med den her Q&A. Jeg er glad for, at du har klikket ind. Her kommer det første spørgsmål. Hej Frederik, jeg vil gerne stille et spørgsmål omkring, hvad vil du efter det sabbatår, om du skal i gang med noget andet arbejde, eller er det YouTube, du kører ved fuldtid? Det er faktisk sådan, at jeg ikke helt har bestemt mig for, om det skal være et sabbatår, eller om det skal være flere sabbatår. Jeg tager lidt tingene, som det kommer, meget stille og roligt. Forsøger i hvert fald at få en tilværelse til at hænge sammen med alle de ting, som jeg elsker at lave, blandt andet YouTube. Så hvis jeg kan drive YouTube til at blive større og større og større, så tror jeg bare, at jeg fortsætter med det. Men det handler om for mig, det er bare at lave det, jeg holder af. Om det så kræver 5 sabbatår, så er det fuldstændig ligegyldigt, eller hvis det kræver at jeg aldrig nogensinde skal starte på noget uddannelse igen, så er det også ligegyldigt. Så længe jeg bare har det godt med det, jeg laver, så er jeg sgu bare glad. Kan du sende den lys på kommando? Jeg ved ikke, hvordan man gør. Jeg tror, man deler med, at jeg har set nogen proppe sådan en vatpind op i næsen, men jeg tror virkelig ikke, det er særlig sundt at gøre i længden. Men hvis man gør det, så tror jeg godt, man kan. Det er ikke, fordi jeg vil råde jer til at gøre det, men jeg kan sgu ikke nys på kommando. Hvordan gør man det? Er nogen, der kan det? Skriv lige, hvordan man gør, hvis at... Hvis det er, så bliver jeg også klogere i dag. Der kommer lige sådan en her. Har du nogle gode råd til folkeskolen og gym? For eksempel, hvordan man bliver bedre til matematik og andre fag. Jeg har også lavet en hel video, hvor jeg giver 10 gode råd til gymnasietiden. Og den kan I finde, hvis I klikker herover på det her infokort. Der kommer jeg nærmere ind på, hvad jeg har erfaret. Og hvad jeg giver af sådan nogle råd for ligesom at overleve, tror jeg, hvis jeg kaldte videotitlen. Hvordan man overlever gymnasiet. Det giver nogle råd i forhold til, hvordan man kan optimere sin læring og sådan noget. Så tjek det ud, hvis du har lyst. Hej Frederik, jeg vil bare lige høre, hvad du savner mest ved folkeskolen, og hvad du savner mindst ved folkeskolen. Jeg savner nok mest, at det var sådan lidt... det var meget chilleren at gå i folkeskolen. Der var ikke så meget, man sådan skulle. Det var ikke så seriøst på en eller anden måde. Selvom at man selvfølgelig skulle tage det seriøst, så følte jeg stadigvæk, det var sådan lidt... Der var ikke rigtig nogen ting, man sådan bare skulle gøre. Altså man skulle bare gennemføre på en eller anden måde. Og det synes jeg var mega lækkert. Det jeg savner mindst, det var alle de fag, man ikke gad at have. Sådan noget som for eksempel biologi og natur. Hvad hedder det? Naturteknik. Hedder det stadigvæk det? Naturvidenskab hedder det det? Og kemi og sådan noget. Det synes jeg virkelig, virkelig bare var skod. Det er også derfor, jeg valgte handelsskolen. Fordi at der slap man for alle de her fag, og så fik man nogle spændende fag i stedet for. Så fagene, dem savner jeg satme godt nok ikke. Løj, er det ikke lige pludselig sådan mærkeligt, at alle skal sådan begynde i skole nu her? Er det ikke mærkeligt, at eller rart på den samme måde? I må faktisk egentlig gerne lige skrive hernede i kommentarfeltet, hvornår I begynder i skole igen, fordi jeg aner det faktisk ikke. Og jo, det er super mærkeligt, at folk begynder i skole og skulle til at have det som hverdag igen. Og at jeg bare er færdig med det. Og jeg lige pludselig bare skal tænke på at lave det, jeg godt kan lide at lave, og jeg bare skal arbejde. Det er mega rart, men det er også lidt trist på samme måde, fordi så har man ikke på samme måde den her sociale, altså den her sociale tilværelse til dagligt. Selvfølgelig så kan jeg være sammen med mine venner herhjemmefra, som også er færdige med at gå i skole. Men jeg tror ikke helt, det bliver det samme, det her med, at man møder ind til nogle klassekammerater, som man går sammen med og sådan noget. Så det er lidt skørt, men det er også på samme måde mega fedt. Jeg bliver spurgt, om jeg er en drengerøv. Og jeg bliver også sagt, at det tror han, jeg er. Jeg ved sgu ikke rigtig... hvad der er drengerøv sagt i at gøre. Men jeg kan lige prøve at være lidt drengerøv. Hvad så? Ej, jeg tror ikke, jeg er så drengerøv alligevel. Ja, hej. Jeg vil egentlig bare spørge, hvad du skal nu, efter du er gået af gymnasiet. Så ja, skal du rejse, eller skal du studere videre, eller hvad skal du?
Det er meget et spørgsmål, der kommer igen, det der med, hvad fanden jeg lige skal lave nu, når jeg er færdig med gymnasiet. Jeg har svaret lidt på det, men jeg kan lige tilføje lidt, fordi jeg vil rigtig gerne ud og rejse os på et tidspunkt, om 1 eller 2 år måske, hvor jeg bare tager hele Europa rundt eller sådan noget. Det kunne være mega fedt. Jeg har lige en lille angst for at flyve, som jeg lige skal have vendet mig af med. Ellers så overvejer jeg lidt at tage på sådan noget interrail, hvor man bare kører med tog igennem hele Europa. Det kunne også være ret fedt. Jeg gik lige ind i et spindelvæv lige før, så jeg tror faktisk, jeg har spindelvæv i hele håret. Ikke så nice. Jeg tænker lige, vi tager det sidste spørgsmål herinde i skuret. Hej Frederik. Mit spørgsmål er egentlig bare, om du nogensinde selv havde set dig selv som YouTuber, eller om det du var mindre, du egentlig bare... Altså, det ligesom bare var noget, som Christian han lavede, og det var hans fritidsinteresse. Havde du nogensinde troet, at det også selv skulle... Altså, det skulle blive en interesse i at dele sammen? Og du nu skulle endda blive fuldtids-YouTuber. Ha' en god dag. Tak, og god dag til dig også. Godt spørgsmål, faktisk. Jeg har fået det lidt det samme spørgsmål, bare lidt altså formuleret på en lidt anden måde. Men jeg tror bare, det handler om det her med, om jeg havde set mig selv i det. Og her kommer der måske en lidt lang forklaring. Dengang jeg startede i tidernes morgen med at lave YouTube sådan for alvor, der var det sådan lidt et mærkeligt begreb, det her med at filme sig selv og lægge det på YouTube. Det var sådan meget, meget nyt i Danmark på det her tidspunkt. Der var måske, jeg vil skyde på, at der var 100 danske YouTube-kanaler. Og det var meget sådan meget mærkeligt, kan jeg huske. Folk reagerede meget mærkeligt på det til at starte med. Og det der er sket med det, det er at det bare er blevet større og større og større. Så dengang jeg begyndte, der var der faktisk ikke rigtig noget begreb om det. Det her, hvad det vil sige, at man filmede sig selv og lagde det på YouTube. Der kunne man ikke rigtig kalde sig selv for YouTuber endnu. Der var det mere sådan, at det var bare noget man gjorde. Så dengang jeg startede, der tænkte jeg ikke, at det var noget, jeg sådan skulle lave så meget af. Det var mere sådan, jeg gjorde det for grinerens skyld, og fordi jeg synes, det var mega hyggeligt, og fordi jeg virkelig godt kunne lide at lave de her videoer. Og så er det selvfølgelig mega grineren, og det er nok ikke helt tilfældigt, at min bror og jeg, vi har samme interesse. Jeg tror, det ligger lidt i generne, det her med, at vi har synes, at det her med kamera og redigering og sådan noget, det har været spændende. Og selvfølgelig, jeg startede med at lave videoer sammen med Christian, så han er også smittet meget af, klart. I forhold til, at jeg har fået interessen selv også. De helt første videoer, hvis nogen fulgte med dengang. Der er nok ikke mange, der gjorde, men vi lavede sådan noget, der hedder Nem Mad med Frederik. Og Skram Frederik. Og alle mulige spacede videoer, hvor vi bare havde det hyggeligt. Og det var ligesom der, hvor jeg for alvor fik åbnet op for interessen. Det her med at lave videoer til YouTube. Og videoer til et publikum. Nu siger du, at jeg gør det på fuld tid, og det er ikke helt rigtigt. Man kan godt sige, at jeg gør det, fordi at jeg har ikke rigtig... Hvad kan man sige? Altså, i forhold til skole har jeg i hvert fald ikke det at stå op til. Jeg kan jo teorien bare gå fuld tid nu på YouTube, hvis jeg vil. Nu har jeg godt nok lidt arbejde ved siden af, både selvstændig, men også på en restaurant. Hvad prøver jeg at sige? Helt fuld tid er det ikke, men man kan godt sige... Jeg forstår godt, hvad du mener. Men dengang jeg var helt lille, der ville jeg bare være sådan noget så basalt som... Som, hvad var det, jeg ville være, butiksassistent eller sådan noget, salgs et eller andet, eller jeg kunne også godt tænke mig at være bager engang, og jeg kunne også godt tænke mig at være kok engang, og... Men nu prøver jeg lidt mere på at gå mine egne veje på en eller anden måde, og prøve at se, om jeg kan skabe mit eget for at se, hvad det kan blive til. Så spændende spørgsmål. Hvis vi lige opsummerer, Christian har klart haft en eller anden form for indflydelse på, at jeg begyndte at lave videoer, fordi vi startede med at... Eller fordi jeg medvirkede nogle af hans ting, og vi lavede nogle ting sammen. Så det var ligesom der, jeg fik øjnene op for det. Interessen er nok bare blevet større og større og større i løbet af årene. I takt med, at jeg begyndte at lave flere videoer, og haft gang i daily vlogging, og så videre, så videre, så videre. Så det var et rimelig langt svar. Så folkens, det var det sidste spørgsmål for i dag. Jeg havde det meget grinerende over at sidde en masse forskellige steder, og ikke bare sidde... på den samme position. Det kan godt blive lidt kedeligt at se på i længden, kunne jeg forestille mig. Så jeg prøvede lige at gøre det lidt anderledes i dag, for at få lidt mere liv i videoen. Jeg håber virkelig, du nåede at se med i den her video. Giv den et like, hvis du synes, og så kan du trykke abonner lige hernede under, hvis du vil følge med i mine fremtidige videoer. Jeg håber i hvert fald, at vi ses snart, meget meget snart igen i min næste video. Kan I hygge jer? Hej hej.